Dette er historien om en dansk fuldtids-DJ. Følg med og se, hvad det indebærer at være DJ i år 2019. Hej folkens, velkommen til vlog nummer 2, og tak fordi I kigger med. Og tusind tak for lige først og fremmest den kæmpe respons, der har været derude. Det har været helt fantastisk. Jeg har ikke regnet med, så mange vil dele og like og kommentere og sende beskeder til mig i indbakken. Det har været helt fantastisk. Der har været en masse spørgsmål i min indbakke, som jeg er utrolig glad for, og jeg skal nok tage hånd om dem og prøve at svare på dem. Et meget gennemgående spørgsmål har været det her med, hvordan kommer man i gang med at få jobs? Hvordan får man lov at komme ud? Og det er noget, jeg vil kigge rigtig meget på i vlog nummer 3, altså om 14 dage, så der kan jeg komme med mine bedste inputs til det i hvert fald. Pisse fedt, I følger med, og lad os bare komme i gang med vlog nummer 2. Det vi skulle snakke om i dag, det var sådan noget som, hvad vil det sige at være en DJ? Hvad er en DJ? Hvad er det, han gør? Først og fremmest, så er en DJ jo en, der spiller noget færdiglavet musik, altså noget musik, der er lavet for et publikum. En DJ har nogle forskellige lydkilder, og via en mixer, så mixer han det sammen, så det bliver en helhed. En lydkilde kunne være en pladespiller, det kunne være en CD-afspiller, det kunne være en medieafspiller, som er mest moderne nu, hvor man enten sætter en computer til, og så styrer den via den her medieafspiller, eller også så bruger man en USB-pind, en harddisk, et eller andet at sætte til, hvor man så spiller direkte igennem den her medieafspiller. I dag vil jeg vise jer nogle forskellige ting på det, der hedder en Pioneer RX2-pult. Det er en medieafspiller, som kan spille USB-sticks, eller sættes direkte til computeren som en controller. Så en pult er super fed starterpult at have, selvom det selvfølgelig også er mange penge at starte op på. Så det fede ved den her, det er, når man kan den her, så kan man meget nemt komme ind på klubberne, i og med at udstyret på klubberne er en dyrere version af det her, men fungerer på samme måde. Så lad mig vise lidt i dag om, hvad det er, der foregår, når man står bag sådan en pult her. Her har vi en XDJ RX2-pult. Det, der sker, det er, at man tager sin USB, i det her tilfælde en SSD-harddisk, så sætter man den i her. Man har på sin SSD eller USB forberedt musikken i et program, der hedder Recordbox, som er det program, man organiserer musik i ved Pioneer. Når jeg har sat min USB-pind i, så vælger jeg USB 1, og når man så går ind på den, så er der alle mapperne, jeg har lavet, og man kan sortere efter tempo og genre og en masse forskellige ting, årstal osv. Men hvordan fungerer det hele så? Ja, som sagt er der altid et par lydkilder, når man skal mixe. I det her tilfælde er der to lydkilder. Herovre i venstre side har vi afspiller 1, her har vi afspiller 2 i højre side. De to afspillere i hver side er egentlig fuldstændig ens. Det vil sige, at de kan præcis det samme. Knapperne, der sidder rundt om her og her, er fuldstændig ens. Så lige først kigger på det grundlæggende, afspilleren kan. Du kan starte en sang. Du kan cue en sang. Du kan hente dine 4 cue-punkter, som jeg har lagt i den her sang. Dem kan du lægge, hvor du har lyst. Du kan også lægge 8 cue-punkter for den sags skyld. Dem kan du hoppe direkte frem til. Så her hopper jeg frem til de forskellige cue-punkter. Det gør det så lidt nemmere at vide, hvor vi er henne i sangen, og hvor vi er på vej henad. Udover start og stop, så den vigtigste funktion er nok tempoet. Herover kan du skifte tempo på sangen. Lige nu, når den er i top, så giver du den 6% ekstra. Der kan du også vælge, at toppen skal være 10%, 16% eller 100% i stedet for. Så du godt høre, så går det meget hurtigt. Og ned igen. Hvorfor skal vi kunne skifte tempo? Det skal vi selvfølgelig, fordi at når man skifter tempo, så kan man finde det samme tempo, som den forgængende sang har. Hvis man mixer to sange sammen, så vil det oftest være, hvor de har samme tempo. Udover det, kan man lave et loop i en sang. Jeg kan høre nu, det her det vil jeg gerne have til at køre noget længere tid. Så kan jeg lave et 4-takts loop ved at holde den her nede. Så kører den 4 takter igen og igen, indtil jeg slipper dem fri. Sådan der. Jeg kan også selv sætte mit loop. Det er så et 1-takts loop, der er der. Den her afspiller har også en beat loop hernede, så man faktisk kan sætte den via dem her. Fungerer på samme måde ved at fjerne den herop, eller fjerne den ved at trykke igen. Det er sådan det mest grundlæggende med den, det er start, stop, noget loop og noget tempo. Så behøver vi ikke gå mere i dybden lige nu. Afspilleren herovre på den anden side fungerer præcis på samme måde, så du har alle de samme muligheder herovre ved siden af. I midten har du en mixer, som du kan se står der 1 og 2 her. Det er for afspiller 1 og for afspiller 2. Det vil sige, når du skruer op og ned på den her, så skruer du op for afspiller 2. Og på den her over, skruer du op og ned for afspiller 1. Yes, så er vi ligesom inde i, hvad pulten kan. Så skal vi se nogle forskellige måder at mixe på. Men inden vi kigger videre på det her, så tager vi med mig på job. Jeg var i København til et UC-event i Lokomotivværkstedet. En ret stor og ret fed fest, som jeg synes, I skal have lov at kigge med på. Så den kommer her. Anywho, vi skulle til at kigge på noget teknik. Hvordan mixer man? Hvordan kan man mixe? Der er milliarder af måder. Her viser bare lige nogle af de mest gængse. Når man mixer, vil man gerne have to sange i samme tempo og lave en overgang mellem dem. Det der, det lyder ikke særlig godt.
Det var et såkaldt beat clash, hvor man ikke kan rappe med på beatet. På hjulet her kan jeg skubbe sangen en lille smule frem og tilbage. Jeg ved ikke, om I kan se det på skærmen. Nu rammer de røde toppe hinanden på skærmen her. Og jeg kan beatmix. Så når jeg mixer over i afspart 1 nu her, så skulle det gerne lyde lidt bedre. Det var et helt standard beatmix. Mixeren kan også mange andre ting end bare skrue op og ned. Du kan fjerne bassen. Du kan fjerne mellemtonen. Eller du kan fjerne toppen. Udover det har den også en hel række filtre. Der er blandt andet et high pass filter. Et low pass filter. Her ser du en hel række med effekter, du kan lægge på hver kanal. Lige nu har jeg sat den til at ligge på kanal 2. Effekten har samme tempo som sangen. Og det er en takt på effekten. Og det er et ekko. Så begynder den at lave ekko. Jeg kan lave så fjerdedels takt ekko. Halv takt. 8. del. Og så videre. Mange bruger tit ekko i forskellige mix-situationer. Der er mange andre. Dem kigger vi ikke på nu. Når man mixer to sange i et beatmix, så er det tit en god idé at bruge de her forskellige ting i mixeren, for at gøre overgangen mere lækker. Her har jeg Uptown Funk, og jeg har Midt om natten med Kim Larsen. Det der sker, det er, der hvor jeg har tænkt mig at køre Midt om natten ind med Kim Larsen, fjerner jeg noget bund fra Uptown Funk, så at der er mere plads til bunden. To bund oven hinanden, altså to gange bass oven hinanden, lyder sjældent rigtig godt, så det er vigtigt, at man fjerner enten den ene eller anden ende, når man laver et hårdt mix, ligesom det her, der sammen er rimelig cut, hvor jeg har skruet op på faderen fra starten af. Læg mærke til, at jeg fik lige så langsomt Uptown Funk ned ad bakken med bassen og med toppen, sådan så den fyldte mindre og mindre, så overgangen ikke lyder så hård, når først Kim Larsen tager over. Læg også mærke til allersidst, at jeg lige putter en halvtaks ekko på. Hvis ikke jeg havde gjort det og bare skruet direkte ned for Uptown Funk, havde det lydet mere abrupt. Til gengæld, hvis jeg havde ventet med at skrue ned for Uptown Funk, jamen så var han begyndt at synge igen, og så havde det lydet rigtig irriterende med Kim Larsens stemme oveni Bruno Mars' stemme. Så det var egentlig en måde at lave et rigtig, i mine øjne, flot beatmix. Jeg vil nu vise jer nogle forskellige andre typer mix, ud over det klassiske beatmix. Her har vi starten for Riverside. Den vil jeg gerne have, men jeg vil gerne have, at når droppet kommer, at jeg tager droppet fra en anden sang. Det kan jeg gøre i et cut mix blandt andet. Et cut mix er, hvor man skifter direkte fra 1 til 2, uden at røre ved EQ'erne, uden noget som helst overgangsmæssigt stille og roligt op og ned, bare fra 1 til 2, og det gør vi her. Det kan lyde godt, det kan lyde semi godt ligesom her, men ideen med det er, at man cut mixer, man tager et sted, hvor man siger bang, nu går vi over en ny sang. Jeg vil nu lave et cue ud mix, hvor man bruger et cue punkt til at komme ud af den sang, der spiller i forvejen, for så at komme over i det næste. Læg mærke til, hvordan jeg kom ud af mixet til allersidst med et spinback på hjulet. Det er også en måde at lade sangen forsvinde på. Vi har bare lavet et helt simpelt spinback. Brugt meget af de helt gamle dage på vinylen, hvor der ikke var helt så mange muligheder, som der er her. Før da jeg viste, at jeg skubbede på hjulet, der skubbede jeg sangen en smule frem og tilbage. For at få den til at passe i tempo. Det er, når du rører ydersiden. Så skifter du tempoet. Rører du oversiden her, så tager du simpelthen fat i lyden og scratcher. Så det er altså to forskellige funktioner, om du rører oven på pladen eller i siden af pladen. Og når vi så har fundet ud af, at man ved at røre oven på pladen kan scratch med den, så laver jeg lige det, der hedder et scratch in-mix, hvor du scratcher sangen ind. Meget brugt i hiphop blandt andet.
Now shorty, she in the club, she dancing for dollars. She got a thing for that Gucci, that Fendi, that Prada. På samme måde kunne du også have lavet scratch out mix, hvor du scratcher den sang, der spiller ud oven i den anden, der starter. Vi tager bare de samme sange igen. Ofte er starten af en sang måske så kort, at du har brug for at lave dit loopmix. Du simpelthen looper starten af den næste sang, for at få den til at passe ind i den foregående. Det kan også gøres den anden vej rundt, hvor man gør udtroen længere end sang, som man har noget mix på for mix indad. Men her har vi en sang, hvor vi mangler noget start, derfor har vi loopet starten for at lave mixet. Læg mærke til, at det altid sørger for, at tempoen er ens. Læg igen mærke til mit EQ-arbejde undervejs, altså hvor jeg fjerner nogle ting på den her twerk-it, så den ikke bliver så voldsom overgang. I en senere blog vil vi kigge meget mere på forskellige mix-teknikker og gå måske mere i dybden med effektdelen, med sine hot cues, med playloopsene, med slip loops, som er en funktion, der er i RX'eren her, som egentlig også er i en CDJ 2000'er, men kræver, at man holder slipkappen nede og bruger skærmen på en lidt anderledes måde. I øvrigt beat jump, fantastisk funktion, vi også skal kigge på et tidspunkt. Den er også på Nexus 2'erne. Der bliver også tid til en dag i studiet hos Mathias Bang. Og dermed kommer vi til vejs ende i vlog nummer 2. Jeg håber, I synes, det er interessant at se, hvordan man mixer musik, og måske har fået en lidt bedre forståelse af, hvad det er, vi laver jer, som ikke kender så meget til DJ-faget. I den næste vlog skal vi også kigge på en masse spændende ting, blandt andet det at skaffe jobs, og hvordan man kommer i gang med det. Jeg vil også gerne vise jer, hvordan jeg organiserer mit musik i Recordbox, som er en af de tit tilbagevendende spørgsmål også. Alle folk har hver sin måde at gøre det på. Der er ikke nogen rigtige måde at gøre det på, men det er altid sjovt at se, hvordan andre gør det. Det kan være, der er nogle ting, man kan tage med på vejen. Bliv ved med at skrive, like og share, og alt det her, det er super fedt. Jeg er mega taknemmelig for, at I er så meget med på det. Har I andre gode input eller noget, så sig endelig bare til. Skriv til mig, så kigger vi på det. Ha' det godt derude. Vi ses i næste vlog. Husk, du kan følge med på Mixcloud og høre de nyeste mix ganske gratis.